Hej så drenge og piger, Chillerne Red MX her. Og i dag der skal mig og konen her, vi skal ud på en lille tur. Vi skal til Tønder nu her, så skal vi ordne et par ting. Og så skal vi være sammen med min søster, jeg er ved at vælte i alt muligt mærkeligt. Men yes, der sker ikke det helt store lige nu, udover vi er på vej ud af døren. Og jeg har faktisk glemt at tage sko på. Det ved jeg ikke engang, om man kan se. Kan man se mig? Hej! Nej, det. Men jeg må lige finde nogle sko her, og så skal vi egentlig bare videre ud i bilen. Og så kører vi mod Tønder. Så. Nøgle. Og så låser vi døren på en ret så usædvanlig måde, fordi det er en fucked up lås. Yes, så fik vi hentet min søster, der sidder her. Og nu skal vi lige ordne et par andre ting. Der står nogle lortebajer der. Yes, sir. Men efter vi har ordnet et par ting, så tænker jeg, så skal vi lave et eller andet sjovt. Men så ses vi jo bare der. Hej, yes. Jules fucked up kanal. Han tager ikke film i byen, så det gør jeg nu. Fuck, hvad hun sagde, ikke? Men vi kom i byen, der er sådan sygt mange mennesker, ish. I forhold til, hvad der plejer. Og jeg jogger min søster ned. Det er sådan lidt fucked, fordi hvad dag har vi i dag? Jeg tror, vi er tirsdag. Nej, onsdag. Onsdag. Og der er så fucking mange mennesker i byen. Prøv lige, det er helt dumt, mand. Normalt plejer der at være så proppet her i weekenderne. Det er ikke en weekend. Folk, de burde være på arbejde og i skole og alt muligt. Men nej, fuck det. Men ja, vi hygger os bare. Vi går en tur op og ned ad gågaden, og så er det egentlig det. Super. Men det går. Hej. Hvad skal vi lave nu? Hvad skal vi nu? Sander? Det ved jeg da ikke. Skat, hvad skal vi lave? Vi går bare rundt i byen og kigger. Yes, sir. Så det gør vi. Hey. Yes, sir. Så er vi på vej hjem igen. Det skal nok blive en hyggelig tur, fordi hun er sulten, og det er Sandra også. Man kan lige ane hende der. Så vinker hun lige. Yes, sir. Men vi er på vej hjem nu. Det gør skat. Ja. Det bliver sgu dejligt at komme hjem igen. Nu har vi været lidt på tur. Og jeg har langt i vores forhold. Hvorfor er du det? Fordi det er mig, der kører bilen. Jeg må ikke køre bilen. Jeg har ikke kørekort, siger hun. Men vi skal hjem og lave noget mad nu her. Eller sådan en anden fuck. Hvorfor rækker du fuck til dem derovre, skat? Rækker hun fuck til dem herovre i den bil der, mand? Hun er helt kogt, hende der. Men ja. Når det er, at der skal til at lave os mad, eller når vi er hjemme eller et eller andet, så hører I nok lidt igen. Yes, så er vi kommet hjem, og der er blevet taget lidt mad op, som vi skal lave. Og så er jeg i gang med at lave noget smoothies her, så jeg larmer lige lidt. Hvad det hedder? Ja, jeg står egentlig bare og laver en lille kande med noget smoothie-værk. Fordi, hvorfor ikke? Så det står jeg lige hygger lidt med. Og så skal der så snart laves mad og sådan lidt af hvert, men sådan er det jo. Men ja, jeg er tilbage i næste klip. Ja, så for satan, så er vi fandme i gang med at lave mad her, eller det står i ovnen. Det. Jeg tror faktisk, det bliver rigtig godt. Vi har valgt at lave en anden form for pizza, tærte-ish noget. Man kan faktisk se mig her. Hey, hvad så? Hej! Kan man også se... Man kan se min fod. Ej, hvad satan! Og hun har selvfølgelig hjulpet mig, og det er jeg faktisk super glad for. Hvorfor finder du bare kameraet om? Fordi det kan man ikke, mens den filmer, skat. Det mener jeg godt, man kan med den der. Yes, som I nok opdagede der, så kom der lige en lille afbrydelse, så det var sådan set derfor, at det lige kortet ud med det hele der.
Men som sagt, vi både konen og mig, vi har lavet noget mad sammen, og køkkenet ligner lort. Så, men sådan er det. Jeg ved ikke, når jeg finder på et eller andet igen, så hører I nok et eller andet fra mig. Det ved jeg ikke lige. Hej Andreas! Hej Lars! Hvor mange flere vil være med? Selvfølgelig er det til mig, jeg kan godt lide opmærksomhed. Ja, lige præcis, de kommer på nettet. Yes! Ja, yeah, vi hygger bare møgen! Hej, ja, hej mennesker! Hvad laver vi? Det tog mit hår! Hvad laver vi? Drikker vi bajer. Skål! Så for satan. Nu er det enden på den her vlog for i dag. Som I så hyggede jeg mig lidt om med mine venner og sådan lidt. Og nu skal jeg til at optage hendes første video til hendes nye YouTube-kanal. Hvis jeg husker det, og hvis vi får lavet den, inden den her video kommer op, så vil der være link til hende nede i beskrivelsen. Hun kommer til at lave noget beauty-værk, noget med makeup og sådan noget. Og der kommer jeg så også til at komme ind, og vi har snakket om, at jeg også skal have lagt makeup og sådan noget. Så hvis I er interesseret i at se det, så gå ned og subscribe til hende. Og så laver vi et eller andet sammen, men nu vil jeg så til at afslutte den her vlog her, så vil jeg lave videoen med hende, og så vil jeg sætte mig til at redigere sammen gå med hende. Gå ned! Sådan der. Det er lidt... yes. Men jeg håber, I har synes godt om den her video. Hvis I kunne lide den, så altså, I bestemmer sgu selv, men like den, hvis I kan lide den. Jeg er fuldstændig ligeglad om, og I kan også bare... få den ned på 40.000 dislikes, hvis jeg har lyst. Hvis det er jeg så grim at kigge på. Jeg er faktisk lidt ligeglad, men det hjælper. Jeg får ikke penge for noget som helst på YouTube, men stadigvæk. Et like, hvis I kan lide den. I bestemmer selv, don't give a fuck. Hvad plejer jeg at sige? Hvis I kunne lide videoen, så husk like, del, comment og subscribe. Vi ses i en kommende video. Hej hej.